Hej, i dag vil jeg forklare lidt om jordens opbygning og pladetektonik, men først vil jeg fortælle lidt om jordens opbygning. Jorden består af 3 forskellige lag. Den inderste, det er kernen, og uden på den, der ligger kappen, og yderst ligger skorpen. Næsten 2.900 km under jordens overflade, der ligger grænsen mellem kernen og kappen. Skorpen, den er tynd, og den er sammenlignet med størrelsen af kernen og tykkelsen af kappen. Og oceanbundskorpen, den er kun cirka 8 km tyk, mens vores kontinentalskorpe er mellem 20 til 70 km tyk. Lagene er desuden også inddelt i forskellige sfærer. Skorpen og den øverste del af kappen, sammenlagt de første cirka 100 km, det kaldes for litosfæren, og litos, det betyder sten. Efter litosfæren så kommer astenosfæren, og astenosfæren, det betyder den svage sfære. Og det er kendetegnet ved at være varm og plastisk. Sfæren, den går fra ca. 100 km til 350 km. Og området fra astenosfæren til kernen kaldes mere mesosfæren, altså mellemsfæren. Denne sfære, den er også kendetegnet for dens høje varme og det forhøjede tryk, som gør den mere stabil. Og kernen, den er inddelt i den ydre del, som er mere flydende, og en indre del, som er mere fast. Nu vil jeg fortælle lidt om pladetektonik. Og pladetektonik, det er, når pladegrænserne bevæger sig i forskellige retninger. Der findes 3 forskellige typer af pladetektonik. Der findes de bevarende, de konstruktive og de destruktive pladegrænser. Og disse 3 typer, de bevæger sig på forskellige måder. Den bevarende pladegrænse, som vi kan se yderst til venstre, den bevæger sig sideværts og kaldes også for transformforkastning. Her glider pladerne horisontalt forbi hinanden, og de konstruktive pladegrænser, de er divergerende, og ved denne form for pladegrænser, der bevæger pladerne sig væk fra hinanden, og her dannes der vulkaner imellem pladerne i et ocean. Når dette sker på land, så dannes der også vulkaner, men de dannes på kanten af pladerne, hvor der imellem pladerne også dannes en grav. Til slut der ser vi de destruktive, som også er konvergerende, og pladernes bevægelsesproces, den kaldes for subduktion. Det er en bevægelse, hvor pladerne de støder mod hinanden, og den tungeste plade den dykker under den letteste plade. Når oceanbundpladerne så støder mod en anden oceanbundplade, så vil den ældste oceanbundplade simpelthen glide under den yngste. Og på den yngste plade, der dannes der nu bjerge og vulkaner, og jordskælv, det sker langs den ældste oceanbundplade. Ved oceanbundplade mod kontinentalpladen, der vil det være oceanbundpladen, som synker under kontinentpladen. Og til slut, der kan en kontinentplade gå mod en anden kontinentplade, og her der vil pladerne banke ind i hinanden, ligesom 2 busser, der for eksempel kører sammen, eller 2 lastbiler. Der dannes derfor nogle former for bjerge, på grund af det her høje tryk, der kommer. Og bjergene de dannes lige der, hvor pladerne rammer sammen, da de bliver skubbet op mod hinanden, som også kaldes forhøjninger.